Hej folk, så bliver den 12. december. Og i dag der har jeg faktisk noget stående, som jeg lige vil smage på, mens I ser det. Og jeg starter med at sige, at det er ikke fordi, jeg bliver sponsoreret af Claus. Chili Claus. Men skal vi ikke springe ud i kalenderen først? Der er lige en 12'er her. Så håber jeg ikke, der er en 12'er inde bagved. Nej, det mærker sådan nogle vingummier. Ja, det er også vingummier. En 1'er. Det er sådan lidt hygge. Åh, der er mange. Jeg kan godt lide det her. Det er den, vi fik den 1. december også. Eller, jeg fik den 1. december. De er rigtig gode. Og nej, Flemming, jeg spiser ikke dem alle sammen. Det er ikke lige gode. Men det var den 1. december. Nå. Jeg bliver ikke lige så lang i dag. Jeg prøver at købe sådan noget hot sauce ved Chili Claus. Og det er så en 4, jeg har købt. Og det er simpelthen fordi, den har en smag, jeg tænker er rigtig godt. Den smager simpelthen af jalapeno og tarragon. Eller tarragon, jeg ved ikke om man udtaler det. Fordi jeg kan rigtig godt lide smagen af jalapenos. Det er ikke så meget for styrkens skyld, at jeg spiser jalapenos. Det er mere smagen. Jeg ved godt, der sidder nogen af jer, der påstår, også når vi sidder ud til frokost, at man ikke kan smage, hvad jalapeno smager, men det kan man så godt. Det dufter godt. Det glæder mig til at smage det her. Så tager vi lige en lille mundfuld her. Og slap af. Jeg får lyst til at drikke hele flasken. Det smager godt. Rikman, og lige putte det på noget kylling måske. Tænker jeg. Den er god. Den kan jeg godt anbefale. Den hedder så nummer 2. Vi ses senere. Skal have aftensmad. Ja, det var bare lige det for i dag. Så glædelig jul. Vi ses i morgen.